Jeg har fået givet et eksamenssæt om renæssancen, og jeg har lavet en opgaveformulering, hvor det første spørgsmål lyder således. Hvad var karakteristisk for magtstrukturen og samfundet i Italien under renæssancen, og hvordan afspejlede det sig i billeder og tekster? Først og fremmest er det vigtigt lige at vide, at Italien ikke var et samlet land på det her tidspunkt, men bestod af forskellige bystater, ja, og som så havde fyrstedømmer. I starten, eller renæssancen i Italien, den begyndte i 1300-tallet. Der er lidt uenighed om, hvornår i 1300-tallet den begyndte. Men det begyndte altså i Toskana omkring byerne Firenze og Siena, og senere blev Venedig også en vigtig brik i renæssancen. Ja. Men i de her forskellige bystater, så havde man jo fyrstedømmer, og hvor vi ser, at det er ofte familier, der styrer de her fyrstedømmer, og hvor der kan være krig mellem de her familier for at opnå fyrstedømmet. Og så her har Machiavelli skrevet en fyrsteopskrift, og det viser jo også, at der stadigvæk er fokus på, at man ikke er kommet videre fra det her fyrstedømme, og det er stadigvæk det, der består. Men han har altså også meget fokus på, at krig er en vigtig faktor, når man skal forblive fyrste eller blive fyrste, fordi omvendt kan man også se, at fyrster, der mere tænker på livsnydelse end på dygtighed i krigen, mister deres rige. Så det er altså stadig meget vigtigt med krig, for at kunne beholde magten. Og i den her tekst bliver det altså udpenslet meget, hvordan fyrster han simpelthen skal være. Han må godt være grusom, men det er dog vigtigt, det er vigtigere, at han er frygtet, end han er elsket. Men hvad der også er vigtigt her, det er, at han skal simpelthen have offentligheden med sig. Det er der altså også meget fokus på, hvor han for eksempel siger her til sidst, en fyrste behøver kun at sejre og bevare sine erobringer, for at hans metoder altid vil blive anset for hæderlige og rose sig enhver. Pøblen lader sig bestikke af skindet og udfaldet, og der er ikke andet til i verden end pøblen. De få kan ikke udrette noget, så længe mængden har et rygsted. Så det er altså på det her tidspunkt meget vigtigt at kunne manipulere med det han anser som pøblen og de normale borgere i samfundet, for at kunne blive ved med at være en velanset en velanset fyrste. Ja, men i renæssancen begynder der jo at komme et nyt religionssyn, og det ser vi også her, hvor han siger, et mønster på mildhed, troskab, retskaffenhed og gudsfrygt. Særligt den sidste egenskab er det nødvendigt at give udseende af et eje. Simpelthen altså det står her, nu skal jeg lige markere det, sådan her, og det er altså et udsagn for, at hvor den katolske kirke simpelthen den mister meget sin popularitet, og senere i renæssancen har vi 30-årskrigen, hvor store dele altså gør oprør mod den katolske kirke, og vi ser altså den katolske kirke som forsøger at lave den her modreformation, fordi der er så mange, som begynder at tvivle på kirken. Og det ser vi altså også her, hvor han blot siger, at det er vigtigt at lade som om, at man har troen, og at man er gudsfrygtig, selvom man egentlig ikke er det så meget. Fordi her under renæssancen, som betyder genfødsel, der er det antikke Rom, man prøver at få ind i billedet igen, og der er også kunst og kultur, og dermed også bliver der meget fokus på, at man begynder at forske og udvikle samfundet, og man begynder altså at have fokus på
det heliocentriske verdensbillede, samtidig med at der er de her humanister, som fokuserer på individualismen, i stedet for at vi alle blot skal bede til Gud og tro på Gud og tro på, at han redder os. Men vi ser altså også samtidig, at religionen stadigvæk spiller en stor rolle, i hvert fald som vi anser det i dag, fordi at ham her, Giovanni Roculai, jeg ved ikke lige, hvordan man udtaler navnet, han har stadigvæk meget fokus på, at hver gang der er noget, der har været godt, så takker han Gud for det. For eksempel her, først og fremmest takker jeg ham for mit liv, og han har skabt mig som et rationelt og udødeligt væsen. Men samtidig skal man altså også have fokus på det, som står i fyrsteopskriften, med at man skal give udtryk for, at man er gudsfrygtig, og takke Gud. For som der står heroppe, så er det altså skrevet, for at være til gavn for hans 2 sønner, Pandolfo og Bernardo. Så man kan altså mistænke ham for at gemme sit budskab, eller i hvert fald gøre det mere accepteret ved at skrive, at han er så gudsfrygtig, som han er. Så vi ser altså, men i forhold til genfødsel af det antikke Grækenland, for også at komme tilbage til det, så ser vi jo blandt andet i kunsten, som jeg har et billede af her. Det her, det er godt nok et nyt billede, som er en reklamekampagne for renæssancehotellerne. Men det her billede minder til forveksling om et ældre billede fra renæssancen, som jeg har her, som hedder Skolen i Athen. Og her under renæssancen kommer der altså meget stor fokus på, at det hele, det er meget vigtigt, at man kan sin geometri for at kunne male nogle ordentlige billeder, men det kommer også meget større fokus på individet, så det altså ligner meget bedre, og man ser også her, at alle folk skiller sig ud, hver en, og det er nogle langt mere, hvad skal man sige, det er ikke så billeder, som er så religiøse, som tidligere i middelalderen, nødvendigvis. Vi ser altså blandt andet her mange videnskabsmænd, som er blevet malet. Men man ser altså også tydeligt, at der er det her præcise forsvindingspunkt, og der er det her mønster på gulvet, som er firkantet, og det hele virker meget perfekt, og man kan simpelthen skære billedet over i midten, og der vil stort set være lige meget på hver side. Så det er altså meget symmetrisk. Og hvad der også er vigtigt, det er jo, at man ser den her tredimensionalitet, som man ikke tidligere så i middelalderen. Og det kan vi se på billedet her, som er fra middelalderen, som er meget todimensionelt. Og man har ikke de her individer, som skiller sig så meget ud. De ligner rigtig meget hinanden, de forskellige mennesker på billederne. Så kunsten har altså udviklet sig rigtig meget i renæssancen. Men vi ser altså i de her bystater, der bliver de rige endnu rigere, og de bliver altså mere og mere magtfulde. Og vi ser ham her, Medici, som jeg næsten vil våge at påstå, at vi kan se en begyndende globalisering her, fordi at vi her i starten af renæssancen, her i 1397 til 1420, der handler han altså mest med Firenze, Rom, Venedig og Napoli. Men vi ser altså her senere, efter nogle år, fra 1435 til 1450, har det altså udviklet sig til både at gælde Avignon, Pisa, Brugge og London og Basel. Så vi ser altså, at han begynder at eksportere ud af landet og producere varer. Og han havde altså også en af Europas største banker på den her tid. Så vi ser altså, at markedet, at det bliver meget lettere at handle på lange afstande. Og dermed bliver han også, bliver de meget magtfulde, de her rige fyrster. Eller undskyld, ikke nødvendigvis fyrster, men virksomhedsejere.
Men for at komme tilbage til det sidste spørgsmål, hvor jeg skal lave en vurdering af forskellene og lighederne på vores samfund og renæssancen, så ser vi jo, at renæssancen har spillet en rigtig stor rolle på vores samfund i dag, hvor blandt andet altså, at de her videnskabsmænd, de begynder at interessere sig for, hvordan verden den er bygget op, og man ser det første udsagn om, at verden er heliocentrisk, og der bliver gjort op, og det her heliocentriske syn, det er jo det, vi lever med i dag. Og vi ser altså også, at der bliver gjort mere og mere op med kirken, og nu er det i hvert fald, nu er det kun, hvis man ikke har det, så er det i hvert fald, så er det kun, man begynder allerede at snakke om, at det er kun nødvendigt at lade som om man har den her gudsfrygt. Og der bliver gjort op med kirken i renæssancen, blandt andet ved at protestantismen den bliver dannet, som vi stadigvæk har den dag i dag. Dog er vi så ikke så religiøse, som man var på det her tidspunkt overhovedet. Så det er jo en af forskellene om, at når vi skriver en tekst nu i dag, så er der ikke mange, der vil takke Gud for alt det, han har givet den, som Giovanni Roccoli han gør, hvor han takker Gud hele tiden. Så vil vi mere se det som vores egen fortjeneste, at vi har opnået det, vi har. Ja, og så ser vi jo den her begyndende globalisering her, som jeg påstår, det er med Medici, og det ser vi jo, at det har spiller en utrolig stor rolle, hvor vores samfund jo er blevet ekstremt globaliseret, og vi er blevet inspireret til at handle over hele verden, hvor vi eksporterer og importerer i stor stil. Men vi ser altså også, at samfundet jo har ændret sig meget i form af, at vi er jo ikke i nærheden af det her fyrstedømme i Danmark, og stort set ikke nogen steder i verden mere jo. Altså jo, vi har nogle få steder, men vi anser det jo ikke som et godt system, som man gjorde på det her tidspunkt, og et velanset system. Nu ser vi jo demokrati som vejen frem, og krig er jo ikke noget, man skal kunne beherske i dag. I hvert fald ikke, det er ikke noget, man ser som specielt positivt, hvis man kan beherske og gå i krig. Så den måde har samfundet ændret sig drastisk. Men alt i alt har renæssancen altså spillet en rigtig stor rolle for det samfund, vi har i dag. I form af, at man begyndte at forske i samfundet, og hvordan man egentlig så ud, samtidig med, at man gjorde op med kirken.